Nó rồi đi kìa. Ít nhiều. Này. Này. Ai nó Vilket baba klart till du kommer inte många till du måste lyssna nu. Några är det bara en lilla Nej, det ska vi inte göra. Nej, men det är fordi vi har sådan en støvsuger. Nå, hvor er det? Det bliver godt teste nu, men jeg har sådan en robotbælge støvsuger. Ja, ikke nogen jeg skal have. Og gå med. Nej, det skal du heller ikke. Men det er fordi, man skal bare lige gå fra mormor eller fra morfar. Så man kan bare lige gå på sygehus, og så over på det. Nej. Ja. Hej, hej. Hvem var det? Det var nogen, der er lidt. Men nu skal du... Hej, kan jeg godt huske. Men vil I komme til min hus? Ja, det vil jeg gerne. Nej. Men det skal det jo heller ikke. Men det skal bare lige se de børn, der cykler. Ja. Men det er fint. Har I nogen iPad? Ja, det har vi. Det er fordi, den er lidt så. Den er lidt vild. Nå, hvad var det? Det er fordi, vi kan jo godt have den. Men jeres iPad, men vores, den er sort. Og må jeg få jeres? Ja, det må jeg gerne. Det må gerne. Men det skal jo bare. Men skal bare lige tage den her pind, og så stikke den af, og så kan min far hjælpe mig. Ja. Nogle gange jeg kan ikke cykle mere. Nu kan jeg cykle selv mere. Men nu skal hej. Hvem var det? Nu går jeg tilbage til